Når du skal give hjertemassage på en voksen, der har fået hjertestop, er det vigtigt, at du handler hurtigt. Placer den ene hånds håndsrod midt på brystkassen. Placer den anden hånd oven på den første. Flet fingrene. 1, 2, 3, 4, 5. Tryk, så brystkassen sænker sig 5-6 cm ved hvert tryk. Giv 30 tryk med en hastighed på mindst 100 tryk i minuttet. Tryk hårdt og tryk hurtigt, sådan her. 28, 29, 30. Giv skiftevis hjertemassage 30 tryk og kunstigt åndedræt 2 pust. Når du giver hjertemassage, kan du fysisk presse hjertet sammen, og på den måde pumpe blodet rundt i kroppen og op til hjernen. Når du giver hjertemassage, stiger trykket gradvist i blodårene efterhånden, som du trykker. Der kommer altså mere og mere ilt rundt i kroppen og op til hjernen. Derfor er det vigtigt at fortsætte med hjertemassagen, indtil den professionelle hjælp er fremme og kan overtage behandlingen.